når denne lampe begynder at blinke, så er det 1 minut tilbage af talertiden. Og når den holder op med at blinke, så er talertiden udløbet. Endnu en gang velkommen i huset, og jeg giver ordet til Anker Jørgensen for velkomst til konferencen. Et hjerteligt velkommen til København, og velkommen her til vores gamle landstingssal. Vi er glade for, at konferencen har fået så stor tilslutning, at praktisk talt alle partier i Norden, alle partier i de 5 nordiske lande, er faktisk repræsenteret her. En dialog på högsta nivå har etablerats, men mötet avsatte inga omedelbara resultat på nedrustningens område. Många viktiga internationella problem kvarstår olösta. Det internationella läget präglas alltjämt av oro och osäkerhet. Även om det efter Genève-mötet finns grund för en viss försiktig optimism. Här är plats en förrättningsorden. Den sätts inte till förhandling. Den är fastlagt av den arrangemangskommitté som har tillrättlagt konferensen här. Man har bedt mig sammen med mine kolleger i præsidiet prøve at føre konferencen igennem på grundlag af den forretningsorden, der her er fremlagt.